Ja, ja, og jeg tænker på at snakke til dig. Tænk på at ringe til dig. Ja, ja, ja. Og jeg overvejer at snakke til dig, men det er alt for sent, ja. Og jeg overvejer at snakke til dig, men det er alt for sent, ja. Hvorfor skal jeg være sådan her? Jeg siger, hvorfor skal jeg være sådan her? Ja, hvorfor skal jeg være sådan her? Hvorfor skal jeg være sådan her? Hvorfor skal jeg være sådan her? Jeg siger, hvorfor skal jeg være sådan her? Ja, hvorfor skal jeg være sådan her? Hvorfor skal jeg være sådan her? Smil, mens du lever, det er en god idé. Det er ikke altid, at man gavner ved at forudse. Det her liv er faktisk fint, men det er hårdt alene. Når jeg kigger på dig, er det ikke hårdt at grine. Ikke tro, at jeg gør det her for at være overline. Livet går op og ned, jeg tror alle her har borderline. Er jeg forudsigelig, kan du virkelig læse mig? Er det noget du skylder, for jeg tror ikke, at jeg overgår dig. Og jeg overvejer at snakke til dig, men det er alt for sent, ja. Og jeg overvejer at snakke til dig, men det er alt for sent, ja. Og jeg overvejer at snakke til dig, men det er alt for sent, ja. Og jeg overvejer at snakke til dig, men det er alt for sent, ja. Hvorfor skal jeg være sådan her? Jeg siger, hvorfor skal jeg være sådan her? Ja, hvorfor skal jeg være sådan her? Hvorfor skal jeg være sådan her? Hvorfor skal jeg være sådan her? Jeg siger, hvorfor skal jeg være sådan her? Ja, hvorfor skal jeg være sådan her? Hvorfor skal jeg være sådan her? Ja, og jeg overvejer at snakke til dig. Bange for min sang går i hak til dig. Håbede lidt på at du kunne danse i takt til mig. Holder mig på afstand, selvom jeg har en trang til dig. Pludselig skriver du til mig, det er sådan, hvad? Vil du mødes, vil du hænge, vil du hvad? Og det er lidt underligt, jeg tror ikke at du kender K. Jeg vil ikke falde for dig, nej, jeg vil hellere stå. De siger man ikke følger hjertet, når man følger penge. Jeg ser du typen, der hænger med venner alt for længe. Jeg er bare drønner for energi, ligesom 10%. Så kan vi stoppe debatten og sætte tal på ting. Hvorfor skal jeg være sådan her?